Spiser du med ske? Værsgo. Kan du spise det? Ej, hvor er du dygtig, skat. Hov, der tabte du den. Vil du prøve igen? Værsgo. Yay, yeah, hvor er du dygtig. Hvor er du dygtig, skat. Hov, du har stadig noget på skeen. Nå, vi prøver igen. Værsgo. Ja, så skal du tage den. Så skal du spise det. Kan du spise det? Prøv at prøv at spise det engang. Prøv at spise det. Ja, du skal spise det, mester. Prøv at spise det. Daddy! Spiser du lige med ske? Ej, nu må du stoppe.